Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag så har jeg Sonja med. Hej. Og vi skal lave sådan, hvad vil du helst? Vil du lige forklare, Sonja? Ja, vi har en skål her, hvor vi har skrevet konsekvenser i. Eller så skal vi faktisk bare trække op. Og ja, vi trækker to, og så, så skal vi så vælge, hvad for en af dem, vi sådan vil gøre. Yes. Yes. Og vi har lavet en skål her med nogle konsekvenser i, så jeg tænker, at Sonja hun starter, fordi hun er gæst. Så du trækker bare. Jeg holder skålen. Den første er, lave telefonfis med en. Okay. Put tandpasta i næsen. Lækkert. Hvad vælger du så? Hvad vælger jeg? Altså, jeg kan godt have en tandpasta, hvis det er. Altså, hvor langt skal tandpasta ind i næsen? Det skal bare lige lidt op. Hvad vælger du? Jeg tror, jeg laver telefonfis. Okay. Nej. Okay. Hvorfor ikke? Vi ringer til en af mine gode venner, der hedder Nikolaj, som... Ej, hvor er det? Okay, hvad vil du sige til ham? Vil du lade som om det er dig, eller vil du lade som om det er en anden? Jeg lader som om, at jeg er en helt anden person. Ej, jeg tager den sikkert. Jeg vil bare godt lige sælge dig noget. Det er nogle plakater, jeg godt lige vil sælge. Ej, hvor er du dårlig, Sonja, egentlig. Jeg er mega dårlig, ja. Og sidste gang, vi lavede telefonvis med ham, så sagde han heller ikke noget. Okay, nu er det min tur. Vil du holde, så trækker jeg. Ja. Lav en koldbøtte. Har du skrevet det? Jamen. Okay, next. Spis græs. Altså, jeg tror ikke, jeg kan lave en koldbøtte. Jeg vælger at spise græs. Altså, skal jeg synge det? Ja, det skal du. Ej, så laver jeg en koldbøtte, skal jeg lige... Skal jeg hente noget græs? Okay, hente noget græs. Noget godt græs. Ikke noget dårligt græs. Jeg tog lidt. Tak for det. Hvordan er det? Smager af græs. Ej, må man godt sluge det her? Ja. Lækkert! Next one! Okay. Hæld en spærmand ud over dig. Jeg håber virkelig, du får den. Oh my god. Put mascara på øjenbrynen. Please, vælge spændvand. Jeg putter mascara på min øjenbryn. Oh. Der skal meget på. Skal der meget? Ja. Skovsnegl. Skide godt. Oh damn. Så flotte nye moder det hele. Åh, jeg kan stadig smage græs i munden. Der er stadig græs. Syng alt. Hvad du siger resten af lejen. Ej, mener du det? Mm-hmm. Ej, den er faktisk god, Sonja. Next, det er spis en spiseske mel. Ej, jeg ved ikke at synge, så jeg vælger bare mel. Yeah. Hej. Okay, nu tror jeg lige, jeg tager min mascara. Så siger jeg ikke ved det. Hej. Sonja, du må ikke tage det af. Du skal have det på resten af videoen. Okay, nu har jeg hentet mel. Wow. Ej, hvor ikke slang. Og jeg flyder vand. Nå, Sonja, nu har du sidste. Okay. Lav fjollet dans. Og spis smør. Okay, jeg spiser smør. Lækkert. Nu går jeg efter smør. Ja. Hej, Silles venner. Jeg er Sonja, som I jo nok ved. Ja, det er... Jeg ved overhovedet ikke, hvad jeg skal sige lige nu. Ja. Nu fjerner jeg lige lidt af det her mascara. Er det gammelt? Nej. Ups. Og jeg skal være en hel... Er det fint? Ja, det er fint. Jeg hader smør. Skal lige have skålen klar? Okay, jo. Smør på rugbrød og grundstykker, men ikke sådan rent smør. Det kan jeg sådan Skal jeg spise det? Ja. Skal jeg sluge det? Ja. Det kan jeg ikke, ja. Kom så, Sonja. Jeg har skålen klar. Okay. Hvorfor er det allerede dårligt? Fuck! Min livs undergang. Ej. Sonja, du tykkede engang på det.
det. Okay, den er god. Men ja, vi håber rigtig meget, at I kunne lide den her video. Husk selvfølgelig at give den her video like, hvis Sonja skal være med. Hvis Sonja skal være med igen. Ellers så ses vi bare i min næste video. Hej hej!